hedder Dorte. Jeg er 34 år, og oprindeligt så er jeg uddannet radiograf og arbejdet som det i 6 år. Men så på grund af nogle ledelsesmæssige problemer, så fandt jeg ud af, at jeg skulle prøve noget nyt. Og jeg valgte at blive folkeskolelærer. Lærerstudiet, der havde jeg selvfølgelig en forventning om, at nu skulle jeg ud og lære de her kære børn, hvordan verden hænger sammen, og jeg havde en masse forestillinger om, hvordan det er. Og alle sagde, nej, du vil da ikke være folkeskolelærer. Jo, det vil jeg, fordi at jeg tror ikke på, at børn de er så forfærdelige, som man gør dem til. Men det er de. Nogle af dem i hvert fald. Jeg har haft rigtig mange gode oplevelser. Det skal der slet ikke være nogen tvivl om, og dem har der i den grad også været flest af. Men der har også været episoder, hvor der er blevet smidt med stole, der er blevet slået og sparket, og det er hold din kæft, og det skal du fandme ikke bestemme, og dumme kælling, og du er ikke min mor. Når man starter som studerende, og man har som voksen, man har børn, og man har hus og hjem, og det hele, der skal passes, så er der også nogle andre ting, man skal tage i betragtning, fordi at, man har ikke samme muligheder. Man har ikke den samme tid, som man har, når man er ung. Når man er 22, og verden ligger for ens fødder. Det eneste, man skal tage sig af, det er, om SU'en nu rækker til resten af måneden. Og så skal man sørge for, at mor vasker ens tøj engang med. Det skal man ikke, når man har familie og man har børn. Så ens ambitionsniveau skal man også sørge for, at det passer til den tid, man har. Og det var for mig en kæmpe udfordring. Godt. Mine håb i fremtiden, eller mine drømme for, hvordan mit fremtidige arbejdsliv det skal være, det er nok i bund og grund at få lov til at blive her. På nuværende tidspunkt er jeg i et årsvikariat, men på skolen her har jeg fundet et arbejdsmiljø, som matcher de forventninger, jeg har til undervisning, hvordan samspillet er mellem lærer og elever, mellem ledelse og lærer og ledelse og hjemmene. Her er der er en linje for, hvilken opførsel man tolererer, men der er også en linje for, hvad man forventer af sine lærere. Og man forventer et højt fagligt niveau. Og det forventer jeg også af mig selv. Jeg forventer en høj faglighed, at jeg kan skabe en høj faglighed i mine timer.